I den bemærkning, vi også lige så her, der virkede det ikke som om, du havde ovenud stor respekt for det her udsagn fra landsstatsministeren. Nej, man må sige, det er jo kommet, det er jo kommet sådan lidt undervejs det her, ikke? Altså, da I lavede den politiske aftale, som er baggrunden for folkeafstemningen på torsdag, der var der ikke noget som helst om nogen garanti for en folkeafstemning om asyl- og udlændingepolitikken. Så da meningsmålingerne begynder at flytte sig i retning af, at det er mere åbent, om det bliver et ja på torsdag, så opfinder man den her garanti. Og den samme eftermiddag, hvor statsministeren er ude og siger den her garanti, der siger Venstres egen EU-ordfører, at det er da nok en garanti, du i hvert fald kan give, så længe du selv er formand for Venstre. Altså, så der har jo været, jamen det er bare for at sige, det er jo ikke bare i mine rækker, at der er skepsis over for, om Folketingets flertal vil holde sådan en garanti. Det er jo i dine egne rækker. Nej, det er der ikke. Jeg har hørt dig sige det der før, og det er ikke fair. Det er ikke fair at blive ved med at skubbe Morten Løkkegaard foran dig på den her måde. Men er det forkert? Det er ikke fair. Jamen er det forkert? Det er ikke fair, fordi han udtalte sig i forhold, hvis jeg lige må gøre det før, færdigt. Han udtalte sig i forhold til, hvad jeg sagde ene mand. Og det, jeg sagde ene mand, det lavede vi bagefter om til en politisk aftale. Præcis. Der er en politisk aftale. Og så må jeg fortsætte. Der er en politisk aftale mellem de her partier, og der, hvor man egentlig bliver, jeg har sagt det før, oprigtig ked af det, det er, når du så åbenlyst står og siger, at du har ingen tillid til en politisk aftale, der er indgået mellem en bred kreds af partier. Hvordan skal man så have tillid til de aftaler, man indgår med dig? Fordi de ting, I havde lavet her, hvis I havde...